Velkommen til det her afsnit af Madfærd. Og i dag der har jeg jo en helt særlig gæst. Jeg har Mette Fuglsang Larsen, som arbejder med at hjælpe folk ud af overspisning. Og det kan godt være, at du tænker, jamen Mette Fuglsang, er det ikke dig, jeg sidder og lytter til? For man kan godt blive lidt forvirret af det, og det har vi jo også oplevet med det. Ja. Ja, men der er simpelthen mig, der hedder Mette Fuglsang og arbejder med overspisning, og så er der dig, der hedder Mette Fuglsang Larsen, og som arbejder med overspisning. Ja, rigtig hjertelig velkommen til. Tak skal du have. Det er du et meget sjovt tilfælde. Og som sagt, vi har oplevet, at der er nogen, der er blevet forvirret over det. Jeg har i hvert fald haft nogen, der har skrevet til mig og sagt, jeg har hørt din podcast, og jeg kan genkende alt, hvad du siger. Og det var før jeg selv havde en podcast, så vidste jeg jo, det er nok ikke mig, du har set. Ja. Og jeg har haft en del også, der har sagt, og så har jeg læst din bog. Ja, det er ikke mig, der har skrevet den der bog, det er vist den anden. Ja. Ja, og så kan vi jo sende dem lidt frem og tilbage til hinanden. Jeg havde faktisk også en, der sagde, jamen, jeg så, der var sådan en, altså, det må være en falsk profil eller et eller andet, fordi det var en, der hed det samme som dig, og lavede det samme som dig, og sådan noget. Ja, så måtte jeg jo sige til hende, nej, jeg tror faktisk, den er god nok, fordi der er en anden, der hedder det samme som mig, cirka. Ja. Og jeg tror også, altså første gang jeg så dig, der nåede jeg da også at tænke sådan, what? Altså, hvor mærkeligt er det her, ikke? At hun hedder nærmest det samme som mig, og arbejder med overspisning. Og min veninde, hun skrev til mig, hun taggede mig i et eller andet, du havde slået op, og så sagde hun, hey, Mette, det her, det er dig jo. Ja, så det er skægt. Det er bare men jeg tror faktisk godt, jeg kendte til dig, for jeg tror, du har været i gang længere tid end mig. Ja, jeg startede i 14. Ja, og jeg er først gået i gang sådan rigtigt i 18, tror jeg. Ja, okay. Ja, så du kiggede på mig og tænkte, jeg vil være ligesom hende. Og så så gik jeg i gang. Men jeg husker, jeg overvejede rigtig meget det der med navnet, om jeg skulle kalde mig noget andet. Ja. Og så var jeg bare sådan, det er der jo ikke noget at gøre ved. Altså, nej, det er jo det, jeg hedder. Så må vi jo bare bruge det positivt. Ja, præcis. Vi har jo også snakket sammen før med det, også i forhold til, om vi skulle lave et eller andet, slå os sammen og sige, køb 2 til ens pris og få dobbelt op på Mette Fuglsang eller sådan noget. Præcis. Ja. Det er vi ikke nået til endnu, men det kan være, det kommer. Tiden må vise, hvad der sker. Ja. Men nu har jeg i første omgang, så har jeg i hvert fald lige inviteret dig til en snak. Fordi, egentlig fordi vi jo arbejder med det samme, og jeg synes jo, det er rigtig spændende at snakke med folk om, hvordan de griber overspisningen an. Men jo også fordi jeg så et opslag, du havde lavet. Du er blevet mor her i november. Tillykke med det. Tak. Og havde lavet et opslag lige i starten af året, hvor du skrev noget omkring dine kærlighedsrelationer, og hvor udfordret du havde været på det tidligere i dit liv. Og det blev jeg egentlig lidt nysgerrig på, og tænkte, at det kunne være rigtig spændende at snakke med dig om. Ja. Må jeg have lov til at læse opslaget op? Ja, det må du. Ja, fordi så kan man lige se, hvad det var, jeg blev interesseret i, eller nysgerrig på. Du har skrevet et opslag, der hed, jeg har hele mit liv kæmpet for, ikke så meget at møde en potentiel kæreste, men at formå at være i et forhold. Jeg fandt nemlig ud af, at mine overspisninger, som jo grundlæggende bunder i dårligt selvværd, spændte ben for, at jeg kunne holde fast i mig selv i kærlighedsrelationer, og derfor mistede mig selv gang på gang og blev uinteressant for den anden part. Men samtidig med, at jeg slap fri af mine overspisninger, mødte jeg også min nuværende kæreste, og i 2022 kulminerede det, parentes ud over en hulens masse kvalme, opkast og hormonsyge under graviditeten, også i en dejlig dreng. Og det er jo super, super dejligt at høre, at du er nået dertil i dit liv, har fået et dejligt forhold, lyder det til, og I har fået den her dreng. Men det lyder bare ikke til, at det er sådan, det har været altid. Så inden vi lige går til det med det, så kan jeg godt lige tænke mig også at høre dit forhold til mad. Du har også selv haft et anstrengt forhold til mad. Hvad var det bestod af? Var det også overspisninger? Ja, det længste af det har været overspisninger. Eller det har det måske i virkeligheden været altid. Men jeg startede allerede, hvad har jeg været? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg har været. 13, 14, 15 år eller sådan et eller andet der omkring, hvor det startede med anoreksi. Ja. Men ikke så, altså jeg blev aldrig så tynd, at der var nogen, der tænkte, hun har da anoreksi, hende der. Nej. Men spiste stort set ikke noget, og ved sådan, alle de klassiske symptomer med, at menstruationen forsvandt, og altså alle de der sådan ting, at kroppen var underernæret, ikke?
Men der gik egentlig sådan forholdsvis mange år, før der var nogen, der opdagede det, og jeg tror ikke sådan selv, jeg på daværende tidspunkt, hvis der var noget i vejen, jeg havde det jo bare dårligt, eller sådan, så er man bare sådan en boble af, altså af bare at være til, ikke? Og man er samtidig teenager, og det hele er noget rod, ikke? Og netop hvad i alt det der. Ja, præcis. Ja. Så kom jeg lang tid senere i mine 20'ere i noget behandling, det er løgn, så flyttede jeg til London, droppede ud af gymnasiet og flyttede til London, hvor det ændrede sig fra at være anoreksi til at blive sådan altså en atypisk bulimi, tror jeg det hedder, hvor jeg overspist, men jeg kastede ikke op, men tvangsmotionerede i stedet for, eller var ekstremt restriktiv bagefter, eller i hvert fald nogle andre måder, ligesom at, hvad skal man sige, tømme sig på, hvis man kan sige det. Altså hvor du gjorde det sådan, du havde en overspisning, og så lige bagefter, eller kort tid efter, så... Eller dagen efter, eller dagen efter, eller sådan et eller andet, så var det bare helt restriktivt, at jeg skulle træne helt vildt, eller jeg ved ikke, gå bestemt antal ture, eller i hvert fald kompensere på en eller anden måde for det øgede indtag af mad, ikke? Ja, så kunne du godt vedligeholde din vægt, eller hvad, fordi du gik der op og ned, op og ned, op og ned. Ja, jeg gik meget op og ned i vægt, og jeg kan også huske, at der var nogen, der sagde, da jeg kom hjem fra London, og sådan lidt, hold da op, du har da godt nok taget på, ikke? Altså sådan, så jeg tog jo selvfølgelig en del på. Nu kom du også fra det restriktive. Ja, præcis, fordi jeg havde stadigvæk det restriktive, som jo også var nogle hele dage, hvor jeg jo ikke spiste særlig meget. Så når jeg sådan kigger tilbage på de billeder, da jeg kom hjem fra London, så tænker jeg, at det burde folk ikke have kommenteret, fordi der var jeg i virkeligheden måske, jeg tror faktisk, at jeg var tyndere, end jeg er nu. Altså, så jeg var jo stadigvæk sådan, altså sådan normalvægtig og slank og sådan noget, ikke? Men de havde jo også været vant til at se den tyndere udgave af dig. Ja, det havde de. Det havde de. Så selvfølgelig så de en forskel, og selvfølgelig gjorde det jo også bare ondt på mig, fordi det var jo mit værste mareridt, at der var nogen, der skulle se, at jeg havde taget på, ikke? Ja. Men så gik jeg med det noget tid, og flyttede til København i forbindelse med noget uddannelsesstudie og sådan noget, og bare lige for at lave en kort version, og så fik jeg noget hjælp der på noget, der hedder Center Stolpegård, altså et offentligt tilbud, som hjalp mig egentlig godt, men fik mig til sådan et punkt, hvor jeg var ikke længere syg, men jeg var heller ikke rask. Altså jeg gik i virkeligheden stadigvæk og havde det dårligt, men jeg var for velfungerende til at få noget hjælp i det offentlige, ikke? Og sådan tror jeg gik og havde det måske, det ved jeg ikke, 10 år i mit liv eller sådan 10 år, okay, hvor jeg bare gik og altså i virkeligheden havde det skidt med mig selv, og maden blev ved med at fylde, men var jo aldrig rigtig overvægtig. Altså sådan, fordi jeg havde det restriktive element ind i det også, ikke? Og træningen ind i det. Og så egentlig mega utilfredsstillende lyder det som, eller i hvert fald ikke helt super meget i trivsel, men heller ikke sådan rigtig syg, at du tænkte, du skulle gøre noget ved det. Ja, jeg tror, det var der, hvor man sådan ikke længere vil kategorisere det, i hvert fald i en klinisk terminologi som syg, men jeg følte jo på ingen måde rask, altså sådan, fordi jeg havde jo alle de samme tanker og alle de samme symptomer og sådan noget. Jeg ved faktisk næsten ikke engang, hvad der var ændret, men der var jo ændret noget, fordi jeg havde lige pludselig var kommet ud af den der boble, og kunne faktisk også se noget af livet og verden lige pludselig, og begyndte også at kunne gå nogle veje selv, ikke? Så var jeg der. Hvad så 10 år siger du gik rundt med det der, og så er der et eller andet, der har gjort, at du kom ud af det? Jamen så tror jeg, at så blev jeg færdig med at læse, og jeg fik mig et arbejde, og kom ind i sådan en trumrum med, hvor det nærmest gik ud på at arbejde og træne, og så en eller anden dag, uden at det var sådan, at jeg var ved at tage mit eget liv, så stod jeg alligevel sådan, en dag, og bare tænkte, hvad fanden er meningen i livet? Altså gider jeg overhovedet leve det her, fordi det går bare ud på at træne, og sørge for, at jeg ikke spiser for mange kalorier. Altså sådan, det var nærmest det, hver gang jeg skulle være sammen med nogen. Så jeg glædede mig på en eller anden måde til det, og på den anden side, så var det også opslidende og hårdt, og jeg vidste, at jeg ville få en overspisning, når jeg kom hjem. Og sådan. Altså der var bare sådan, det blev bare sådan det samme mønster, var sådan tænkt, at det er det her, der er livet. Altså, seriøst, ikke? Og det tror jeg sådan blev vendepunktet for mig, at det blev sådan, fandme nej. Altså jeg tror, jeg kom så langt ud, at jeg tænkte, altså nu er det, enten går du den ene vej, eller så går du den anden vej. Enten så skal du lige så godt lade være med at være, eller så må du virkelig bare klemme ballerne sammen, ikke? Og hvad var det så at klemme ballerne sammen? Så fik jeg gjort op med nogle ting i mit liv, tror jeg, om hvordan jeg troede, jeg skulle leve det. Og fik,
fik faktisk lov til på mit arbejde at gå på halvtid, i stedet for at have et fuldtidsarbejde, og jeg flyttede hjem til mine forældre. Ja. Jeg boede ikke så langt fra der, hvor jeg arbejdede, der var flyttet tilbage til Jylland, og så boede der, og gjorde, at jeg havde jeg arbejdede en uge, og så havde fri en uge, så det vil sige, at den ene uge kunne jeg bruge på at fordybe mig i alt mulig psykologi, for at lære at forstå, hvad fanden var det her, det handlede om. Okay, ikke? Ja, så det med, når du siger, hvad du sagde, nu må du virkelig stramme ballerne, eller hvad du sagde, altså nu må du virkelig gøre noget, så var det at gøre en indsats for at forstå, hvad det var, der skete. Det var ikke, nu må jeg tage mig sammen og tabe mig, nu må jeg tage mig sammen og gøre, altså spise restriktivt, det var mere, nu må jeg forstå, gå i dybden med det her og forstå det. Ja, det er præcis vigtig pointe, ikke det andet. Nej, okay. Jeg var jo kommet dertil, hvor jeg godt vidste, det handlede ikke om maden, fordi det havde jeg jo lært i mit forløb i det offentlige, ikke? Men det var bare som om, at uanset hvem jeg ellers prøvede af psykologer og terapeuter, så følte jeg lidt det der med, sådan, de blev ved med at stille mig de samme spørgsmål, de blev ved med sådan at sidde og vente på, at det var mig, der selv kom frem til løsningen og sådan noget. Du ved, jeg kunne ikke forstå det der. Det var da rart, at der var nogen, der jeg følte, der forstod mig, men jeg kom bare ikke rigtig videre, så jeg var sådan lidt, så må jeg skulle selv se, om ikke jeg kan tage, altså må jeg tage skeen i den anden hånd, og så må jeg droppe den der forestilling om, at jeg skal have købt et hus, og have en bil, og have en familie og sådan noget, så må jeg simpelthen satse alt, jeg har, og så må jeg droppe med at arbejde, sådan, så kunne jeg kun lige få det til at løbe rundt, kan man sige, med de udgifter, jeg nogle gange havde, ikke? Selvom jeg boede gratis ved mine forældre, så havde jeg stadigvæk en bil, fordi jeg skulle køre til arbejde hver anden uge, og havde jo også nogle, altså man har jo nogle andre små udgifter, ikke? Så det var sådan ligesom det, der var, så det der, hele det der show om at skulle have karriere, eller det alle andre omkring mig gjorde, ikke? Det blev jeg simpelthen nødt til op i mit hoved at sige, nu slipper du det, fordi du er nødt til at gå en anden vej i livet. Hold da op. Så det er nærmest ligesom sådan en, jeg ved ikke om du var deltidssygemeldt, men det er jo nærmest ligesom en deltidssygemelding, altså at jeg kan kun arbejde på nedsat tid, på halv tid, fordi jeg bliver nødt til at gå i behandling, men så din egen behandling, altså du klarede det på egen hånd, eller hvad, så at komme ud af det, og forstå, og virkelig komme i dybden med de her mønstre her. Ja, det gjorde jeg, det var det. Ja, det var i hvert fald det, der virkede for mig, at gøre det på den måde. Hvor lang tid gjorde du det? Jamen det sjove er egentlig, der er først ligesom, altså der er noget der til, hvor det blev sådan noget alt eller intet. Så tog det ikke mere end 3 måneder, tror jeg. Nej. Væk. Ja. Nej. Og så har det stået på i 10 år, ikke? Eller plus 20 år. 20 år. Ja. Hold nu op. Hvad var det med det? Hvad var det, du fandt ud af i de 3 måneder? Jamen, jeg tror, jeg fik på en eller anden måde, så fandt jeg nogle værktøjer, og fik nogle værktøjer til, hvordan var det, jeg kunne se mig selv og mine egne mønstre. Og blandt andet det her med, jeg kan huske, at jeg fik sådan et billede af, hvordan, når jeg for eksempel var på det arbejde, jeg havde, hvordan jeg altid var hende, der smilte til de andre på gangen, når vi gik forbi. Eller jeg var altid hende, der sådan, jeg var vældigt, eller sådan, ikke? Jeg var sådan en på en eller anden måde, folk, i hvert fald dem jeg arbejdede, når jeg arbejdede i, sundhed- og ældreafdeling, ikke? På en kommune, så jeg havde rigtig meget med ældre frivillige at gøre, og de synes jeg var sådan en sød pige, ikke? Altså sådan, det var sådan det der hele tiden, sådan, var sådan ting, hvorfor er det, at jeg skal være hende den søde, altså jeg tror der var sådan et eller andet i det, hvor jeg sådan fandt ud af, at i virkeligheden var der jo noget i det der med hele tiden at tilpasse sig andre mennesker, hvordan det var, at de forventede, jeg var, som i virkeligheden spændte ben for mig. Ikke? Altså du er den pæne pige, den glade pige, den smilende pige, den søde pige, Ja, hende der på en eller anden måde alle godt kunne lide, og som ingen rigtig havde noget imod. Altså, sådan, der var, men det bliver også sådan, altså der er ikke så meget kant, så altså det er ligesom sådan en kameleon, du kan tilpasse dig det hele, ikke? Jo, lige præcis. Okay. Og det gjorde jo også bare, at der var jo i virkeligheden ikke noget mig. Nej. Altså, fordi jeg var jo det, som jeg troede andre forventede af mig, men hvem var jeg? Ikke? Så jeg tror, at brikkerne sådan på en eller anden måde faldt på plads af, hvorfor var det, jeg var blevet sådan, hvor havde jeg det fra, hvad havde formålet været med, at jeg skulle være på den her måde og sådan noget. Da alle de der brikker begyndte at falde på plads for mig, jeg ved ikke, om det bliver for abstrakt, men jeg prøver at sige det, men altså, så var det lidt som om, så kunne jeg se, at der var en vej. Nå, okay, men så skal jeg jo ikke være hende, der smiler til alle på gangen. De må jo også smile til mig, hvis de har lyst til at smile til mig. Ikke? Altså, eller jeg behøver jo heller ikke at være hende, der gør den der ekstra indsats. Det kan de andre sgu da også gøre. Ikke? På en eller anden måde, så lærte jeg at få udfordret de der mønstre, jeg havde.
Og jeg startede på mit arbejde, fordi jeg lige pludselig havde jo heller ikke noget at miste der, for jeg var jo sådan lidt nået dertil, hvis de fyrer mig, så må de jo fyre mig. Ikke? Ja. Altså, så jeg startede med at øve mig der, og så hjalp det også rigtig meget at være flyttet hjem til mine forældre, fordi så kunne jeg også øve mig i min relation til dem, altså fordi der hænger man jo også fast i nogle mønstre og nogle roller. Så det tror jeg faktisk var en kæmpe fordel, at jeg flyttede hjem til dem, og havde mulighed for det. Ikke? Ja, præcis, du havde lige en ekstra øveplads der i hvert fald. Ja, lige præcis, ja. Og altså i dag er jeg jo, og det har jeg jo sådan set altid været, men jeg er jo vildt glad for mine forældre, ikke? Altså alle forældre laver jo, kan man sige, laver fejl, det kommer jeg også selv til, men jeg har et fantastisk forhold til mine forældre i dag, og det er bare blevet bedre, men jeg havde dem jo også lige ved hånden til at kunne snakke med. Hvorfor er det egentlig, at I har fortalt mig det her? Fordi jeg har opfattet det sådan her, hvad har I egentlig ment, eller sådan noget, ikke? Og det gjorde jo, altså det var fedt. Altså, ja. Hold op. Sikke en forandring på relativt kort tid, lød det til. Ja. Og så er du så på den måde også kommet ind i at arbejde med overspisning og hjælpe andre ud af det nu. Men jeg synes faktisk, det er en rigtig god overgang til det, vi egentlig skulle snakke om i dag, jo det her med kærlighedsrelationer, fordi noget af det, du beskrev i dit opslag, det var jo også, at jeg kunne ikke holde fast i mig selv i mine kærlighedsrelationer. Og det er jo også det, du beskriver her. Der var jo ikke noget mig. Jeg var jo den, der tilpassede mig. Jeg var jo den, der gjorde det der ekstra for de andre, men så var det jo heller ikke noget mig tilbage, hvis jeg hele tiden skulle tilpasse mig de andre. Så det var måske, var det, der også stod på, som udfordrede dig i kærlighedsrelationerne? Ja, lige præcis. Altså, det var det, jeg tror, tidligt sådan, i mine teenageår, så har det helt sikkert også handlet om, jeg kan huske sådan en episode, der var en i min parallelklasse, der gik i 8. klasse, som jeg var vild med. Ikke? Ja. Han hed Rune, og han blev senere kæreste med en af mine veninder, men det er så, hvad det er. Men jeg kan huske, at jeg var sygt vild med ham. Og så en dag, så skulle jeg sove ude i haven med mine forældre sammen med en veninde, og så ham og vi var sådan lige begyndt at gå i byen eller sådan et eller andet. Vi skulle op og spille håndbold, så vi skulle ikke i byen. Men ham og en kammerat var i byen, og de kom så ud ved midnatstid eller sådan noget, og havde fra det diskotek, de havde været på, købt en flaske champagne med og sådan et eller andet. Ikke? Fordi han skulle jo ud, og han vidste jo godt, tror jeg, eller havde på fornemmelsen, jeg godt kunne lide ham, og han kunne så åbenbart også godt lide mig. Og jeg kan huske, at da han kom der, så turde jeg ikke at sige ja til at blive kærester. Nej. Fordi jeg var så bange for, hvad andre skulle tænke om mig, hvis jeg nu var sådan en, der var sammen med ham. Han var en flot fyr, der var slet ikke noget der. Ikke? Altså, og sød og pænt, men det turde jeg simpelthen ikke, fordi mit selvværd kunne ikke bære det. Nej. Så det var sådan ligesom første skridt i det, hvor jeg var nervøs for, hvad andre tænkte om mig, hvis jeg var sådan en, der var sammen med ham. Ja. Så der tror jeg, sådan, det er sådan det første, jeg sådan rigtig kan huske af, at jeg på en eller anden måde jo ikke havde et jeg, men jeg var rigtig meget optaget af andre. Ja, det var vigtigere for dig, hvad de andre de tænkte om dig, og hvad for et image du havde, eller at der ikke skulle være noget at sætte en finger på hos dig, frem for at mærke efter, jamen kan jeg virkelig godt lide den her fyr, vil jeg gerne være sammen med ham. Ja, jeg var sygt vild med ham. Altså jeg ville jo virkelig gerne være sammen med ham, ikke? Altså, var du klar over hvad for noget? Jeg fik jo sommerfugl i maven, hver gang jeg tænkte på ham, ikke? Ja. Var du klar over det her på det tidspunkt, altså, eller er det noget, du sådan kan se efterfølgende? Jeg tror, det er noget, jeg kan se efterfølgende, hvad det var, det handlede om. Ikke? Ja. Så jeg tror ikke, jeg var sådan opmærksom på det dengang. Men man kan sige, det er jo så det, der så, altså på en eller anden måde er det jo så blevet bedre gennem årene, selvom det stadigvæk ikke har været godt, for så turde jeg jo godt at have lyst til at have en kæreste. Det gik faktisk rigtig mange år, før jeg turde at sige, at jeg havde lyst til at have en kæreste. Ja. Så i starten, så møder man nogen alle mulige steder, og jeg var jo også egentlig sådan sammen med mange i byen, og så sådan noget, når vi var i byen og sådan noget. Altså det var ikke sådan, at på den måde holdt mig tilbage, når jeg fik noget at drikke og sådan noget, uden jeg skal lyde som sådan en... Men der kan også være ligesom nogle parader, der falder, ikke? Altså så har du ikke den samme selvkontrol, du skal opretholde der. Det kan være hjælpeligt at lige få lidt alkohol indenbords. Der kan du godt blive slip. Ja, præcis. Men der gik egentlig mange år. Jeg skulle faktisk flytte hjemmefra, før jeg turde at få en kæreste, og der havde jeg mødt en, inden jeg flyttede til København, som boede i København, så var fra den samme by, som der, hvor jeg kommer fra, som jeg så endte med at se lidt. Jeg ved sgu ikke, vi var jo egentlig kærester, men jeg ved ikke, om vi nogensinde sådan i tale satte det som kærester eller sådan noget. Men det var sådan, hvad kan man sige, første gang, jeg sådan havde sådan lidt en kæreste relation eller sådan, ikke? Men jeg var jo så sygt usikker. Altså, det var jo, jeg tænker sådan lidt, hvad det i virkeligheden var, han så i mig, eller sådan lidt andet. Fordi jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad jeg har budt ind med.
Nej, Altså sådan, nej, det kan jeg jo se i dag, at jeg ved ikke rigtig, hvad har jeg budt ind med nej, i relationen, nej. ikke? Og det er jo så, altså man kan sige, det gradvist blev bedre, kan jeg se, at jeg har fået på en eller anden måde mere og mere selvværd til at Mm. kunne være i relationen, men jamen efter sådan det, så begyndte, tror jeg sådan, så begyndte alt det der dating at komme, så hed det ikke bare længere. Jeg kunne huske, da vi var unge, nu tænker vi næsten samme alder, jeg ved ikke, om jeg er lidt ældre end dig, men vi er Ja, næsten samme hvor alder i gammel hvert er fald. du med det? Ja, ja, og jeg er lige fyldt 39. Du er lige fyldt 39, og jeg er 38. Ja, vi er meget... Altså, der er så forståeligt nok folk, de har svært ved at kende forskel på os. Vi har begge to langt mørkt hår, hedder Mette Fuglsang, arbejder med overspisning, og i jævnaldrende har en lille dreng begge to, Ja. og har spillet håndbold, og jeg ved ikke hvad, der er virkelig mange overlap. Ja, Det må man sige, der er. ja. Ja. Men da Ja. vi var unge, dig og mig, Da vi Mette, var i unge, der var det sådan, 90'erne der, lige eller præcis, 0'erne. der var det lidt kikset at date, ikke? Ja. Men så begyndte der at komme sådan en bølge i, var det i 0'erne, eller var det i 10'erne, det kan jeg ikke huske, hvor det blev faktisk begyndt at blive acceptabelt. Så det forsøgte jeg jo også med, og man kan skjule meget med billeder, men jeg tror egentlig, at jeg ser nogenlunde ud, hvis man må sige det, uden at blive for ikke Det igen må du i hvert fald her. Tak. Så jeg havde egentlig sådan, okay, nemt ved at finde dates. Ja. Og de ville egentlig også gerne sådan se mig et par gange, men så gled det ud sådan. Og når jeg så endelig fandt nogen, du ved, som både de og jeg havde lyst til at ses med længere tid, så har jeg tit fået den der sådan, når de ikke ville mere, det var tit dem, der ikke ville mere. Hvad hedder det, i hvert fald dem, jeg sådan blev vild med. Jeg har selvfølgelig også været nogen, jeg ikke gad med mere, fordi jeg synes, men dem hæfter jeg mig sjovt nok ikke så meget ved. Det er mere de andre, hvor de sådan sagde, at det er som om, der mangler noget. Og jeg forstod ikke, hvad det betød, det der med, at der mangler noget. Ikke? Nej. Og det er jo sådan noget, jeg så kan se bagefter. At jeg sådan tænker, hold kæft, hvor må jeg også have været, nu bliver jeg lidt hård ved mig selv, men hvor må jeg i virkeligheden også have været kedelig at være sammen med. Fordi jeg ikke har haft noget kant, som du siger. Ikke? Jeg har bare været den der bløde middelvare, som ikke rigtig sagde noget, eller gjorde noget forkert, men som bare var hende den søde pige. Og når man kom endnu tættere på hende, så var hun stadig bare den søde pige. Der var ikke noget overfladen. Nej, og så de kan måske godt, altså det er heller ikke sikkert, at de nødvendigvis har været så bevidste om det, hvis det de har kunne sige, det var, der mangler noget, altså det kan man, der mangler en gnist, der mangler et eller andet, ikke? Jeg kan mærke, eller jeg kan måske ikke mærke dig. Men det er jo klart, hvis det bliver sådan noget, det kunne være, hvad har du lyst til at spise i aften? Jamen det ved jeg ikke, hvad har du lyst til? Altså at man hele tiden spiller bolden tilbage til den anden, ikke? Og så mærker man jo ikke noget modstand, noget modspil. Man kan ikke mærke med det. Man er der bare lidt alene. Og så kan det jo være ligegyldigt at være sammen med det andet menneske. Ja, lige præcis, ikke? Eller det kan være, at den anden blev lidt irriteret over et eller andet, der var sket, og man så bare bliver sådan, det kan jeg da godt forstå. Eller nej, det er også, eller nå, okay, eller du ved, i stedet for at sige, det kan jeg satme også godt forstå, du blev sur over, eller jeg er godt nok ikke enig med dig, eller du ved, at når der ikke er noget, som du siger, modspil, ikke? Altså sådan, hvis du spiller squash, men der er ikke nogen mur, altså sådan, så er det jo sådan, at squash, og bolden kommer aldrig tilbage, ikke? Det bliver fandme hurtigt kedeligt. Ja, nemlig. Ja, det er et godt billede, Ja, men det er rigtigt, at altså, du glatter lidt ud hele tiden, hvis der var en optakt til noget uenighed, eller han havde en anden mening eller holdning end dig, eller sådan noget, så er du den forstående, den udglattende, den søde, den imødekommende. Men var det, når nu du, hvis nu der havde været sådan en situation, som den du siger, han bliver irriteret, og så siger men det kan jeg også godt forstå. Altså, kunne du mærke, hvordan du selv havde det i de der situationer? Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Det kunne jeg måske godt, men jeg tror i virkeligheden, at jeg var så ubevidst af mine følelser, jeg var måske nervøs og urolig hele tiden, så det var jo sådan en konstant tilstand, jeg i virkeligheden havde. Ikke? Så nej, og jeg tror også samtidig med, at jeg blev usynlig, var jeg jo også enormt afhængig af, at de gik ind og fikset mine følelser, fordi det kunne jeg ikke selv. Så jeg var jo også afhængig af på en eller anden måde, at når jeg så var urolig, så eller i det hele taget var jeg jo bare måske havde lidt dirrende nervesystem, eller hvad man skal sige. Jeg hele tiden på en eller anden måde var usikker i relationen. Så havde jeg jo også brug for, at de hele tiden enten var rolige, eller bekræftede mig, eller på anden måde, ligesom var den, der tog styringen, eller altså sådan, hele tiden sørgede for at, hvad kan man sige, så jeg tilpassede mig hele tiden i deres system. Jeg ved ikke, om det giver mening, du må sige, hvis ikke det giver mening. Jamen, indtil videre gør det.
for mig. Okay. Ja. Ja. Øhm, så derfor var jeg jo også afhængig, eller jeg prøvede jo hele tiden at sørge for at være på en måde, så jeg kunne være nogenlunde sikker på, hvordan de opfører sig, for så fik jeg den reaktion fra dem, som jeg gerne ville have, Okay. og så blev jeg afbalanceret, ikke? Har du nogle Så eksempler på det med det? Kan du huske, hvordan du har gjort det der? øh, jeg var engang sammen med en, som havde 2 børn, Ja. og jeg kunne vildt godt lide de der børn, altså de var super søde, og vi lavede alt muligt sammen, ikke? Men jeg sørgede jo hele tiden for, også når de for eksempel var der, at jeg sørgede for, at vi lavede ting sammen med børnene, og hvis ikke han havde lyst, så lavede jeg selv ting sammen med børnene for eksempel, ikke? Mm. Altså der var ikke på noget tidspunkt, hvor jeg ligesom sagde, ej, nu kunne jeg fandme godt tænke mig, at vi laver noget andet, eller lige nu gider jeg satme ikke at lave noget med børn. Altså lige nu har jeg bare brug for, at jeg bare lige sidder her og stener alene, Ja. eller et eller andet, ikke? Ja. Så det var hele tiden sådan for, at der var den der gode stemning, Okay, ja. at der ligesom, at de andre var glade, ikke? Ja. Ja. Og der blev ikke rigtig plads til mig, fordi så vidste jeg jo også, så var der ikke nogen skrigende børn, fordi de hyggede sig helt vildt, Ja. ikke? Altså det tror jeg ikke, jeg var bevidst om, men du ved, han var egentlig også tænkt, altså jeg troede jo, han tænkte, at så var jeg også en god kæreste, fordi Ja, ja. at så gad jeg at lave ting med hans børn, og Ja. så synes han også, det var hyggeligt, og alle sådan nogle ting, men der var jo ikke noget mig. Nej. Så du var egentlig på en eller anden måde hele tiden måske lidt overopmærksom på de andres behov, og hele tiden underopmærksom på dine egne behov. Ja. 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 Du skal sørge for, at alle andre de trives og har det godt, og så er der nemlig god stemning, og så kan vi have det godt og være i harmoni alle sammen. Ja. Men det kræver, at du giver afkald på noget af dig selv egentlig. Ja, lige præcis. Ja. Og jeg troede, det var sådan, man gjorde at være kæreste, Ja, hvis man kan ja, bruge det nemlig. udtryk. Det Ja. tror jeg, altså det har den, altså jeg kommer ikke af et hjem, hvor mine forældre har ikke skændtes sig sådan noget, Nej. og min mor har jo også været sådan en, der har glattet altså ud. Ja. Jeg er sikker, eller det ved jeg jo nu, Ja. at sådan har det jo ikke nødvendigvis været, når mig og min bror ikke har været der. Nej, Men- nu har du snakket med dine forældre om det. Jeg har snakket med dem om Ja. det, ja. Ja. Og det er jo, hvad kan man sige, jeg har jo bare kopieret det, jeg har set, tror jeg. Nemlig, Ikke? ja. Så koblet sammen med, at altså dårlig selvværd og alt muligt andet, fordi min bror er sjov nok ikke sådan, så Nej. han kan godt sige, Ja. sige sin mening og sige Ja. fra. I hvert fald i kærligheds- eller kæresterelationer, ikke? Ja. Og har modsat mig altid haft mange kærester, det er lidt sjovt, men det er en helt anden snak. Men så jeg var jo bare det, fordi det var det, jeg troede, man skulle være. Ja. Og jeg troede ikke, folk kunne lide mig, hvis jeg var hende den besværlige, eller hende, der stillede krav, eller Nej. hende, der ikke gad noget, eller sådan noget. Nej. Ja. Men der kan også være en forskel på, hvordan vi bliver opdraget som piger og drenge i forhold til det her, og altså fordi vi eller opdraget, men måske endda også noget hormonelt eller kulturelt omkring det, at altså vi jo som kvinder er sådan mere omsorgsgiverne, altså så derfor kan det godt være, altså vi bliver mere optaget af, hvordan de andre de har det, end generelt, vil jeg sige, end at drenge de gør det. Så det kan jo være den simple årsag til, at din bror eller dig har oplevet noget forskelligt. Men jeg tror faktisk også, det er, jeg mener det er Jesper Juhl, der snakker om det, altså terapeut, som taler om det, der hedder social ansvarlighed kontra personlig ansvarlighed. Altså at rigtig mange af os, vi bliver opdraget til at sørge for flokken, altså sørge for, at alle har det godt, være opmærksom på alles behov. Nu skal Tove og Pia og Brian være lige opmærksom på, hvordan alle har det, så vi kan have det godt sammen. Og modsat personligt ansvar, hvor man mærker efter, hvad har jeg behov for, og står ved det, og siger det højt, og tør at opfylde sine egne behov, er i stand til at opfylde sine egne behov. Og det er også noget, jeg har arbejdet meget med mange af mine klienter med, det der med at gå fra, jeg er sådan, over i det sociale behov ligger der jo lidt det også at være en pleaser, hvis det bliver usundt, i hvert fald hvis det kommer i ubalance. Det er, jeg pleaser, jeg tilpasser, jeg sørger for alle andres behov, men glemmer mine egne. Og det er jo det, der kan være konsekvensen ved det. Så arbejder vi jo lidt med at sige, okay, nu har du været den her i rigtig, rigtig mange år, der har givet afkald på dig selv og sørget for alle andre. Nu skal du måske til at skrue lidt op for det personlige ansvar. Og så er det jo folk, de går i panik, fordi shit, men så er jeg jo egoistisk, så er jeg jo selvcentreret, så hvad vil andre folk så ikke tænke om mig, og alt det der, som du også er inde på, ikke?
altså hvad tænker folk så ikke, hvis jeg begynder at sætte mig selv forrest? Men det er jo ikke sådan, man skal forstå det, at lige pludselig så bliver man sådan en med rundsave på albuerne, der bare skubber folk til side og siger, mig først. Det er jo mere, at der er balance i tingene. Ja. At du også kan imødekomme dine egne behov, og ikke kun alle andres. Ja, præcis. Ja, lige præcis. Ja. Og det er jo ikke kun, altså det er jo det, der er så tricky med det her, altså med lige præcis det her med, når man har problemer med maden, eller andre sådan psykiske udfordringer, det gemmer sig jo i alle de der sådan små ting, ikke? Ja, så det er jo ikke kun at gøre noget godt for nogle børn, eller ikke sige sin mening til aftensmad, men det er jo også sådan, husker jeg engang også datede en, som var sådan ret intelligent, og vi havde nogle sådan ret filosofiske snakke, og det kan jeg godt lide, men jeg når også til et punkt, så kan jeg godt sådan intellektuelt sådan lidt få svært ved at følge med. Altså, hvor jeg sådan har prøvet at kamuflere det. Ja. Altså sådan på en eller anden måde, i stedet for at sige, okay, nu bliver det simpelthen for højt ramt, så kan vi lige tage det et niveau ned, ikke? Altså, så har jeg prøvet at følge med i stedet for. Altså, så sådan hele tiden den der med, altså, prøve at tilpasse sig, ikke? Ja, nemlig. I deres, ja, og skjule sin egen utilstrækkelighed. Ja. Altså her er et felt, hvor jeg ikke føler mig særlig kompetent længere, men så bliver jeg nødt til at prøve at følge med og snakke ham lidt efter munden eller et eller andet, i stedet for at sige fra. I stedet for at sige, ej, nu bliver det for komplekst for mig, nu skal vi snakke om noget andet, eller nu står jeg af. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Ja. Jeg sad faktisk også og tænkte på det, inden vi skulle tale sammen, altså fordi jeg har jo også selv oplevet at miste mig selv i en kærlighedsrelation. Jeg havde det jo måske lidt modsat dig, altså så var jeg jo inde i et parforhold på 7 år, altså så et længerevarende parforhold, fra jeg var 18 til jeg var 25. Men der var det også det her med, at jeg overspiste, det var også med til, at jeg nåede til sidst til et sted, hvor jeg tænkte, ej, mit parforhold, det er ikke godt for mig, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet, jeg har det jo ikke godt, og nu når jeg går i seng om aftenen, og jeg nogle gange er ked af det, når jeg ligger ved siden af ham, så må det jo være her, der er noget galt, eller hvis jeg kunne se, at han kom cyklende hjem fra skole tidligere, end vi havde aftalt, så blev jeg sådan, shit mand, jeg vil egentlig gerne være alene, hvorfor kommer han hjem allerede nu, fordi jeg vil gerne overspise, og det kan jeg ikke, når han er her, sådan noget. Så var der nogle ting, der gjorde, at jeg tænkte, at det var der problemet var, det var i mit parforhold, så slog jeg op, og det, så røg jeg ud i alt muligt kærestesover, ekstra overspisninger og alt muligt, fordi det var helt galt. Men det var fordi, jeg tolkede på de signaler, jeg så, altså lige op til, at jeg slog op, der havde vi en periode, hvor jeg var i praktik i Aalborg, og vi boede ellers i Aarhus. Og der sender han mig en sms, eller en MMS, hvor han sender et billede af sin egen veltrænede krop, og jeg kunne bare mærke, at jeg fik sådan et ubehag indeni, og da jeg ser den her, og min tolkning af det er, men så er det nok rigtigt nok, der er noget galt, fordi jeg ser på et billede af min kærestes veltrænede krop, og jeg mærker ubehag, det er fordi, den er galt imellem os to. Jeg bliver nødt til at gå med det her, og slå op med ham. Hvor når jeg ser på det nu, så ved jeg, at grunden til, at jeg fik det sådan, det var fordi, jeg blev bange for, at han så havde en forventning om, nu skulle jeg jo sende et lignende billede tilbage igen, og så skulle jeg konfrontere mig selv med min krop, som jeg havde det virkelig ubehageligt i, og altså, så jeg følte mig jo virkelig utilstrækkelig i forhold til ham, men i stedet for at, altså for det første være bevidst om det, det var jeg jo ikke, så derfor kunne jeg ikke handle anderledes på det, og hvis jeg havde været bevidst om det, så skulle jeg jo også italesætte det, eller sige fra der, men jeg mistolkede bare de her signaler, som at jamen, så er det mellem os, der er noget galt. Ja. Så jeg kan rigtig godt genkende den der sådan utilstrækkelighedsfølelse. Jeg havde det rigtig meget med, at min kæreste, han var sådan en, han fik 12-taller til alt simpelthen, eller det var måske 13-taller dengang, det kan jeg ikke lige huske, men altså han satte sig ned, og så fordybede han sig virkelig i sin uddannelse og det materiale, han skulle læse.
Og jeg gik på ernæring og sundhed og var selv studerende på det tidspunkt. Og så sad jeg derhjemme hele dagen, og jeg blev optaget af, nej, så skulle jeg også lige læse den her bog, eller så skulle jeg, og så skulle jeg lige overspise, og så når dagen den var gået, så havde jeg egentlig ikke fået lavet noget. Og så kiggede jeg over på ham, og så fik han bare de der skide 12-taller, og han sad også og var fokuseret omkring det, så det var klart, at han klarede sig bedre, end jeg gjorde. Men jeg følte mig bare sådan, jeg er bare ingenting og nul og niks i forhold til ham. Det var ikke noget, jeg sådan i tale satte i forhold til ham, men det var sådan i mange situationer. Jeg kom også i tanke om et eksempel, hvor vi skulle afsted til noget fest med hans arbejde, sådan en firmafest, hvor jeg skulle møde mange af dem, han arbejdede med for første gang, og så skulle vi være afsted både fredag og lørdag, og det tøj, jeg havde taget på fredag, var bare lidt sådan noget hverdagstøj. Og så tror jeg, han havde sådan tænkt, hey, nu skal vi afsted på det her, så shine dig selv lidt op, ikke? Men jeg havde det rigtig dårligt med mig selv i den periode, og jeg havde bare taget det, jeg sådan havde det bedst i. Og så kommenterer han på det, og siger sådan, skal du have det der på? Og jeg hører bare, som i, der er noget galt med dig og din krop, altså, jeg vendte det hele rigtig, rigtig meget indad. Jeg blev meget, meget selvkritisk, næsten uanset hvad han sagde. Også særligt, hvis det handlede om krop, eller hvis det handlede om mad, at jeg kunne også have den følelse, at hvis der blev serveret noget kage, at jeg sådan, hvis jeg sad i nærheden af ham, så følte jeg, at han kiggede på mig, hvis jeg tog et stykke kage mere. Og det har jeg også snakket med ham om efterfølgende, det sagde han, det har han aldrig nogensinde tænkt. Så vi får jo projiceret de der ting ud på andre, som vi selv er så optaget af. Ja, det gør vi helt vildt. Og jeg tror, jeg har haft det på samme måde som dig, men jeg husker mere, altså det der faktisk er præcis modsat, men som jo handler om det samme, men det der startede med at sige med, at altså, jeg kunne ikke holde ud, hvis de ikke fik 12-taller, for eksempel dem, jeg var sammen med. Altså sådan, nej, hvis ikke de gjorde? Ja, nej, altså sådan, okay. hvem var jeg så, hvis jeg var sådan en, der var sammen? Ja, hvis du var sammen med en, der fik 7-taller. Ja, det altså du ved, det bedste forhold, jeg har haft, var sammen med en, der var i gang med at lave en PhD, ikke? Ja. Altså, og det var tit sådan nogle med PhD'er, eller som var læger, eller du ved, sådan helt vildt veluddannet af en eller anden art, ikke? Ja. Som jeg endte med at date, fordi det var der, jeg bedst kunne se mig selv i relationen, ikke? Altså sådan, fordi det så kom til at sige noget om dig, at du kunne være sammen med en fyr som ham, som var så klog, og så... Ja, så måtte jeg jo på det tolker jeg kan jo ikke huske, hvad jeg tænkte, men så har jeg jo på en eller anden måde været god også, ikke? Ja. Og nu siger du kan ikke huske, hvad du tænkte, men det er jo heller ikke, altså de her ting er jo også noget, der foregår ubevidst. Altså det er jo ikke sådan, at jeg tror, at de færreste, de tænker, ham der, han er læge, så vil de andre tænke godt om mig, så derfor hapser jeg lige ham. Altså det er jo noget, der sker på et ubevidst plan, at... Ja, præcis. Og det er jo også sjovt, sådan, det er jo også, når man, det er altid så klogt, eller rart at være klog på, altså på alle mulige andre mennesker, ikke? Men det er jo også sjovt sådan at se i dag, når jeg sådan kigger rundt, altså sådan på andre, og også folk sådan i min omgangskreds, som ikke er i et parforhold og sådan noget. Jeg skal ikke kloge mig på det. Jeg har bare fundet min egen vej i det, og ved selvfølgelig efterhånden en del om menneskelig psyke og sådan noget, ikke? Men også det der med sådan, at være tilgængelig hele tiden, som jo ikke handler om så meget, at man må jo gerne være tilgængelig og have lyst til at være sammen med den anden, det er jo slet ikke det, men det er det der med, så kan jeg lige rykke på mit liv, mine planer, det er ikke så vigtigt, så kan jeg være sammen med dig, når det passer ind i dit program, så skal du ikke lave noget om, men jeg kan lave hele mit liv om, det skal vi tænke. Altså det har jeg jo også sygt meget været, altså sådan, som jo også har gjort sådan lidt, men hold dig fast i det der dit også med det, og dit liv, som gør dig interessant, fordi de har jo ikke lyst til at være sammen med en, der er en tro kopi af dem selv. De har jo lyst til at være sammen med det, de lige præcis møder, som er en, der har ting i sit liv, og noget at gå op i på egen hånd, og dyrker et eller andet, ikke? Altså sådan, men ikke hende, der bare står på spring for at sige, det kan jeg godt hele tiden, ikke? Det gider man jo. Jeg snakkede faktisk med en klient om det nu lige for nyligt, hvor hun var på datingmarkedet, og var sådan, hun synes det havde været så svært, og det var som om, når hun sådan var i den her søgeperiode, så var der bare ingenting, og så på et tidspunkt, så når hun sagde, fuck mænd, jeg gider bare overhovedet ikke, og nu skal jeg bare ud og feste med mine veninder og sådan noget, så stod de bare på spring, og hun var sådan, hvorfor kommer de så, når jeg har bestemt, at jeg gider ikke mænd mere, fordi at du
er sammen med dine veninder, og du udstråler bare, jeg har det pisse fedt, og se lige en fest, jeg har, og du udstråler en fantastisk energi, som alle vil have mere af. Men jo ikke, hvis du sidder der og sådan scanner rummet for, hvem kunne være en potentiel kæreste her, eller noget. Så det er jo også, hvad det er for en energi, man udsender i de forskellige situationer. Helt sikkert, fordi jeg har jo også prøvet det modsatte. Jeg har jo også engang haft en kæreste faktisk, som jeg faktisk næsten vil flytte sammen. Jeg Gud vide hvorfor, men det har jo været, fordi det har givet mig et eller andet til min følelsesliv, tænker jeg. Men fået dul med mine overspisninger i hvert fald, om ikke andet. Det var det, der tit skete for mig, når jeg havde en kæreste, eller datede nogen for den sags skyld. Så forsvandt mine overspisninger. Fordi så havde jeg jo dem til at dulme med i stedet for. Ja. Men han sad jo bogstaveligt talt på sofaen og ventede på, at jeg kom hjem, og så slukkede han for fjernsynet, når jeg kom. Altså det var det bare sådan, fuck et ansvar, og så skulle jeg underholde ham, når jeg kommer hjem, og er måske brugt, der har brug for lidt på sofaen eller et eller andet. Og når man sådan vender den rundt, så kan man jo lige pludselig godt se sig selv i den der, eller jeg kan se mig i den der situation. Ikke at jeg sådan har siddet på sofaen på den måde og ventet, det tror jeg nok, jeg har. Men det er jo stadig den energi, jeg på en eller anden måde er kommet ind i relationen med, ikke? Ja, men når du siger det, så kommer jeg også i tanke om med min ekskæreste der, at han jo var afsted hele dagen, og jeg sad derhjemme og studerede, og når han så kom hjem, så var jeg faktisk den der lille lovrende hundevalp, der bare sad, okay, nu kommer han hjem, nu kommer han ind ad døren, nu skal vi lave noget, og der kom han jo bare hjem for at flade ud, og bare være sig selv, og lige få lidt ro på, efter at have haft stimulanser og impulser hele dagen lang. Ja, præcis. Ja. Men så har man siddet der og måske overspist og har dårlig samvittighed, og så har man brug for, at der fylder en op med et eller andet. Ikke? Ja. Vil du ikke lige prøve at sige lidt om det med det? Hvad var det, når du siger, at de kunne fylde dig op i stedet for, eller de kunne dulme noget, eller et eller andet, som, altså du fik færre overspisninger, når du var sammen med dem, fordi de kunne dulme dine følelser, eller hvad var det? Hvordan det? Jeg skal se, om jeg kan finde ud af selv egentlig, hvordan det hænger sammen. Men jeg tror... Når jeg havde en kæreste, så var jeg jo sådan, for det første så forsvandt fokus for mig, og for det andet så fik jeg jo de der følelser af at være forelsket, eller i hvert fald være sådan lidt ekstatisk, måske glad, som jo i virkeligheden også bare er nogle hormoner, der kan være med til at give en noget glæde, måske ikke så meget ro, det er jeg ikke sikker på, det gav, men i hvert fald noget glæde af en eller anden art, som i hvert fald gjorde, tror jeg, at fokus forsvandt for mig selv, og min sult forsvandt, og i hvert fald specielt, når jeg var forelsket, så det tror jeg, de fleste kender, uanset overspisning eller spiseforstyrrelse eller ej. Det her med, så mister man jo nærmest sin appetit, eller man kan i hvert fald komme til at miste sin appetit, ikke? Ja. Og det tror jeg sådan på en eller anden måde, det er sådan holdt ved ret lang tid, fordi altså nu dengang skal så siges, altså mine længste relationer har jo været lidt over et halvt år eller sådan noget, altså sådan, så det er jo ikke fordi de var sådan forholdsvis lange, så måske forelskelsesperioden i virkeligheden bare har holdt ved, ikke? Ja, eller i hvert fald den der sådan spændingsting har jo i virkeligheden nok bare holdt ved, ikke? Jeg tror at jamen det er vel fordi der har været, altså der er nogle andre følelser der har domineret. Jeg har følt mig noget værd i andres øjne, ikke? Så jeg har fået den der sådan ydre anerkendelse, som jo har lappet det hul, jeg ikke selv kunne fylde op på en eller anden måde, tænker jeg, at det er sådan, det hænger sammen. Ja. Så du fik færre overspisninger, mens du var i relationen, og så når du gik ud af relationen, hvad skete der så? Så røg jeg jo så bare tilbage. Okay, så vendte overspisningerne tilbage igen. Ja. Så var der ikke længere den der kæreste, der kunne give dig den anerkendelse, eller det der udefra, der kunne regulere dig. Og når du ikke selv kunne regulere dine følelser, så blev du nødt til at dulme med mad. Ja, præcis. Men hvad var det der med, hvad var det du sagde, de 3 måneder der, hvor du havde på egen hånd ligesom kommet ud af dine overspisninger. Du sagde, at det var på samme tid, som du kom ud af dine overspisninger, der du mødte din nuværende kæreste. Hvor lang tid er det siden? Jamen det er vel 5 år siden, ikke? Okay, ja. Altså det ikke, jo, tror jeg. Ja. Så dit længste forhold? Ja, det er faktisk mit længste forhold, ja. Og hvad er det så, der er anderledes nu? 6 år. Kan vi være sammen 6 år? Havde jeg mødt ham lige inden? Jeg kan sgu ikke huske det. Nej. Jeg havde måske nok mødt ham lige inden, og så var det gået stykker på grund af det andet, og så
skete der jo noget i mig, og det har han så kunne fornemme. Det Ja. har i hvert fald det, han har sagt efterfølgende, ikke? Altså I havde mødt hinanden, inden du kom ud af Ja, dine det tror jeg. overspisninger? Ja, Ja, det tror jeg nok, vi havde. Eller det havde vi. ja, Ja, og det er så, sådan, og så kom du ud af dine overspisninger, og så fandt de sammen igen, for nu kunne han godt være sammen med dig. Ja. ja. Hvad har han beskrevet om det med det? Altså kunne han mærke, at du havde forandret dig, og at nu kunne han bedre være sammen med dig? Altså, ja, han har ikke sådan sat på den måde sådan ord på det, Nej. altså sådan helt specifikt og sagt, det var lige præcis det og det og det og Nej. det. Men han har bare sagt, der var noget andet over mig. Ja, okay. Ja. Ja. Igen, det er det der med, altså fornemmelser og energier, man kan mærke det, men man kan ikke nødvendigvis pointe det helt ud. Ja, så jeg tænker lidt ligesom hende, du beskrev, du havde altså din klient der, Ja. hvor jeg har været meget mere sådan noget, fuck dig-agtigt, nu skal jeg bare have det hyggeligt, ikke? Eller sjovt, eller et eller andet, og hvis du vil have mig, så må du jo selv finde ud af, hvordan du kommer derhen, fordi jeg gider i hvert fald ikke rende efter dig, eller du ved sådan et eller andet. Nemlig. Ja. Så det har, så jeg tænker, det har været, fordi jeg simpelthen har haft noget, altså det første, fordi jeg er begyndt at hvile i mig selv der, ikke? På en helt anden måde, men også fordi jeg begyndte jo lige pludselig også, altså det blev jo fedt, det her lige pludselig at begynde at grave i sig selv, og drømme om fremtiden, og altså sådan, jeg havde lige pludselig planer for alt muligt, og så var det jo også der, det kom op, det her med, at nu ville jeg jo også hjælpe andre, nu havde jeg jo lige pludselig set lyset, så ville jeg jo også ud og prædike det, ikke? Altså sådan, så jeg havde jo også lige pludselig, altså jeg har nu altid været sådan ret handlekraftig, vil jeg sige, men lige pludselig så havde jeg jo også sådan et helt andet sådan drive over mig, måske sådan, i hvert fald jeg ved ikke, om det er det rigtige, fordi jeg tror altid, jeg har haft et drive i forhold til nogle, til sådan arbejdsmæssige ting, men det her, det var sådan noget, du ved, ikke engang han kunne længere få lov til at skubbe det af banen, eller sådan, han kunne ikke skubbe mig af banen, jeg satte ikke alle mine ting til side for lige pludselig at skulle sørge for, at han kunne lide mig, ikke? Nej. Ja. Så du er kommet længere frem i bussen, og altså står ved dig selv, hviler i dig selv, som jo var det ord, du brugte om det før. Ja. Og jeg tænker også på en eller anden måde har det jo været to ligeværdige mennesker, der har mødtes, ikke? Hvor jeg tror, førhen har det jo været meget sådan en ulige vægt, hvor jeg har fået sat de mænd, jeg har mødt op på en pedestal, og gjort mig selv meget, meget, meget lille, ikke? Hvor lige pludselig var vi i øjenhøjde. Ja, det synes jeg faktisk er en mega væsentlig pointe, altså det er jo der, det går galt, det er fordi der kommer ubalance i tingene, det bliver uligevægtigt, du bliver underdanig, han kommer op på en piedestal, og det kan være, at det kan man godt sådan shine sig i til at starte med, men hvis det skal være en bærende relation, så mærker man den der uligevægt på en eller anden måde. Ja, det kan. Så det er det, der også er forskellen nu, altså eftersom du er i et forhold nu på 5. 6. år, eller hvad det er, og har fået et barn, altså at du hviler i dig selv, der er noget modspil, der er noget med det. Ja, og I er ligeværdige. Ja, lige præcis. Meget mere, altså, og også, altså både er der meget mere mig, og plads til meget mere mig, men der er jo også, det gør jo også, at der på en eller anden måde, jeg ser i hvert fald ham på en anden måde, end jeg måske så dem, jeg satte op på en pedestal. Så lige pludselig ser jeg også nogle ting, som, altså, jo mere han viser mig af ham, godt som dårligt for den sags skyld, jo mere er der i virkeligheden også, jeg kan lide, eller sådan, ikke? Hvor jeg tror, min egen tese før var, hvis jeg ikke viser alt det der dårligt, så kan de bedre lide mig. Ja. Men i virkeligheden, når man også ser alt det dårlige, eller alt det der, jeg ved ikke, om man skal kalde det dårligt, men alle de der ting, man ikke selv synes er så fede, eller når man er nede, når man er ked af det, når man bliver vred og sur, og alle de der andre ting, eller når man har problemer et eller andet sted i livet, eller sådan noget, fordi det tror jeg ikke, det har vi jo alle sammen, og kommer ud igennem, at det er jo det, livet også går ud på, desværre, ikke? Men så, det rykker os jo bare tættere sammen på en eller anden måde, fordi så ser man flere facetter af hinanden. Netop, du får alle nuancerne med. Det er ligesom sådan en palette, ikke? Hvor før, der har du været sådan en palette, hvor der kun har været grøn og lyserød, og altså alle de friske farver eller et eller andet, men alt det andet har ikke været der. Nu har du ligesom en fuld palette, og altså det har du, men du kan også få det øje på det hos din kæreste nu, at I kan dele både optur og nedtur, i stedet for det der facade-ræs der. Ja, præcis. Ja. Og det er dejligt. Det er dejligt, ja. Det lyder som et godt sted at være. Ja. Det synes jeg også. Ja. Jeg orker mig ikke, jeg er godt tilfreds. Jamen, det er dejligt at høre. Fedt at lige få et lille indblik i, hvordan det har været for dig med de her kærlighedsrelationer. Altså, jeg tænker, at der vil være rigtig mange, der kan genkende til det med, at man får nogle udfordringer i sine relationer, om det så er i sin
kæresterelationer, parforholdsrelationer, det er dating, men det kan jo også være søskende, eller kollegaer, eller forældre, eller du siger jo, et af de steder, hvor du skulle øve dig på det, det var jo altså over for dine kollegaer, fordi det var dem, der ligesom var tilgængelige. Så var det der, du lærte at blive dig selv, eller at give plads til dig selv. Og så kunne parforholdet så komme ind efterfølgende. Ja, præcis. Og altså, jeg skal heller ikke sige, at jeg er perfekt. Jeg oplever det, jeg ved ikke, om jeg oplever det dagligt, men ugenligt bliver jeg da måske, eller månedligt bevidst om, at der var et sted, hvor, der var den gamle adfærd. Nu kom du til at sige, det kan vi da godt, når du i virkeligheden tænkte, det gider jeg bare overhovedet ikke, jeg havde faktisk drømt om, vi skulle det og det og det. Ikke? Og det betyder jo ikke, at jeg tror forskellen også er, at jeg er ikke bange for relationen længere går i stykker af, at jeg siger min mening. Og jeg har også bedre forstået det der med, og det er også noget, det i hvert fald, som vi også arbejder en del med, det tænker det gør du også, det gør jeg jo også med dem, jeg har i forløb, det der med, at det er vigtigt at sige sin mening, det er ikke ens betydende med, at man altid skal have ret. Nej, netop. Men hvis du har sagt din mening, og din kæreste har sagt hans mening, og det er 2 forskellige meninger, og I skal nå til en eller anden form for enighed, så har I et udgangspunkt at arbejde jer ud fra. Men hvis han bare havde sagt sin mening, og du havde sagt, okay, så gør vi det, så vidste han slet ikke, du havde en anden mening. Lige præcis, ikke? Og der tror jeg nemlig bare har været den, der så ikke har fået sagt min mening i rigtig mange år, og bare fulgt med, hvor jeg jo lige så stille har mistet mig selv i det, ikke? Fordi jeg har troet, men hvis nu han gerne vil det, og jeg så lige pludselig siger, ej, det gider jeg bare overhovedet ikke, så tænker han dårligt af mig. Ikke? Ja, nemlig, ja. Det kan også godt være, han gør det i dag, det ved jeg ikke, men vi finder derud af. Ja, men uanset, så bliver du ikke rystet af det. Altså, han må jo tænke sit, men at du mærker i dig selv, at jamen, det her, det er min mening, og jeg tør godt stå ved den, og jeg tør godt vise den. Og så må vi så se, hvad der sker, når han hører den. Frem for at gå og være bange for, hvad det er, han vil tænke, og så lade være med at sige noget. Ja, præcis. Og så tror jeg også, at noget af det, som jeg i hvert fald også synes, der er en kæmpe læring i, det er det der med, at jeg tror ikke, der er nogen parforhold, der er perfekte. Altså sådan, mit parforhold er heller ikke perfekt. Vi har også op- og nedture, men jeg trøster mig med, at vi bliver på en eller anden måde også ved at have noget at udvikle os sammen hen imod. Ja, nemlig. Ja. Og måske også med til at holde dynamikken lidt i skak. Ikke? Ja. Det er jo nok et af de steder, hvor man kan udvikle sig allermest, det er jo i sit parforhold. Så fedt. Dejligt at høre med det. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre, at du skrev jo sådan i dit opslag, at jeg har hele mit liv kæmpet for at formå at være i et forhold, og det var noget, du skrev der, da du var blevet mor, sådan som om, at tænk sig, at jeg er her den dag i dag, mig, der har haft så svært ved det her med forhold. Så det kunne godt lyde, som om du havde været sådan lidt opgivende på det, eller frustreret over det. Hvorfor er det, det ikke fungerer for mig? Er det rigtigt forstået? Ja, det har jeg helt sikkert. Jeg tror lige så mange gange nærmest, som jeg har tænkt, måske ikke helt lige så mange gange, men tæt på lige så mange gange, som jeg har tænkt, hvorfor er det, jeg ikke kan tabe mig og holde vægten, ikke? Tror jeg så har tænkt, hvorfor er det, at jeg ikke kan det her med et parforhold? Og jeg tror også, at den gang, hvor møllen vendte for mig inden der var sådan, så er jeg måske sådan en, der aldrig kommer i et parforhold, og det er sådan noget til at lære at acceptere. Og så slap jeg ligesom i jagten på det, eller sådan, ikke? Men jeg har virkelig mange gange tænkt, at jeg ikke troede, det ville lykkes for mig. Okay. Ja. Hvad så nu, hvor du sidder her, hvis du skulle sige et eller andet til den gamle Mette, der tænkte, det her, måske skal jeg aldrig nogensinde være i et parforhold, eller hvorfor er det ikke vil lykkes for mig? Har du noget, du vil sige til hende? Det er et godt spørgsmål. Altså allermest, så har jeg jo bare lyst til at sige, at det skal nok komme. Det skal nok komme. Jeg ved, det skal nok komme. Men det er jo helt sikkert det der med at finde ind til sig selv og turde stå ved, hvem man er. Altså, men det er så overfladisk, jeg skal ikke det. Ja, det er klart, hvis du har sagt det til Mette 20 år, så havde hun sagt, det har jeg jo, jeg ved godt, hvem jeg er. Altså, præcis. Man tror jo, at man har fat i sig selv, ikke? Ja, det gør man jo. Jeg synes faktisk, at det er virkelig svært at sige, at sige sådan et eller andet godt råd, enten at, altså, hvis man vil det nok, eller sådan, så og bliver ved med at være nysgerrig på det, så skal det sgu nok komme. Hvis man giver op, eller ikke vil erkende, at man måske skal arbejde med sig selv, så kommer det sgu nok ikke. Det er i hvert fald det, jeg kan høre, du har gjort, det er jo virkelig, at i stedet for at blive ved med at jagte noget, som bare ikke vil lykkes, altså jagte lykken uden for dig selv i forhold til, og
altså tabe dig, eller en kæreste, der skal et eller andet til, for at jeg opnår det her, så er det ligesom om, du får vendt det hele på hovedet, og får sagt, ved du hvad, drop det der vægttab og overspisninger og kærester og så videre. Nu fokuserer jeg på mig. Nu dykker jeg ind i mit eget univers og finder ud af, hvorfor er det, jeg gør, som jeg gør. Jeg bliver klogere på mine mønstre. Og så har tingene løst sig derfra. Ja, det er faktisk en meget fin opsummering. Det er ret spot on. Ja. Okay. Jamen lad os sige, at det var opsummeringen for i dag. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi du havde lyst til at være med det. Tak det var dejligt. Ja, og så kunne det være, at du lige kunne nævne, hvor det er folk, de kan finde dig hen, fordi hvis de gerne vil noget mere med det her overspisning, og de har brug for noget mere inspiration, end det de finder hos mig, eller gerne vil høre, hvad du også deler. Det er jo rart at få tingene på forskellige vinkler. Ja, hvor er det, de finder dig? Jamen, jeg har også en podcast lidt tilsvarende din, som hedder Når maden dulmer, som man jo også kan finde på alle de platforme, man ellers kan høre podcast hen. Og så har jeg en Instagram-profil, som hedder Spisepsykologicoach, og en hjemmeside, som er mit navn, Mette Fuglsang, og så bare Larsen på. MetteFuglsangLarsen.dk. Ja. Yes, lige præcis. Så der kan man finde mig. Og jo også velkommen til at bare tage kontakt og skrive. Jeg har det sådan her, hvad fanden er det, jeg skal gøre, eller andet, så svarer det selvfølgelig så hurtigt, jeg kan komme til mig. Ja. Fedt. Ja. Har du noget, du skal tilføje, noget vi ikke har været inde på? Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, vi har været meget godt omkring egentlig. Ja. Okay. Ja. Jamen så rigtig mange tak for i dag, Mette. Og vi ses jo derude. Det gør vi i hvert fald. Hej. Hej.